Hej alle sammen. Jeg har nu legnet op til en gang lavendelsæbe. Og her er så noget bikunusolie iblandet lavendel. Og her er så en blanding af raps og olivenolie. Herovre i vandbadet, der står kokosolien er ved at smelte. Og nu vil jeg så vise jer, hvordan jeg laver den der lud af kaustisk soda. Det gør jeg ved, at jeg tager den kaustisk soda. Der er præcis 121 gram. Det er faktisk vigtigt at være meget præcis i det her arbejde, har jeg læst mig til. Og jeg tror på, når det står, det er jo kemi, så det er jo sådan lidt ligesom det søde køkken, at i modsætning til det salte køkken, at her kan man altså ikke slumpe. Her bliver man nødt til at tage, hvad der er. Og det hele. Alt skal med. Bare ikke nogen sådan. Sådan der op i vand med det, aldrig omvendt. Fordi det bruser voldsomt op, hvis man hælder kun en lille smule vand i. Og så er man altså ude i noget. Der er en grund til, at jeg bærer de her sikkerhedsbriller. Og at jeg har handsker på. Faktisk burde jeg have nogle opvaskehandsker, der sådan går helt op og lukker af. Men det har jeg så ikke, så jeg må nøjes med det andet. Her har jeg eddike. Helt almindelig eddike. Og det har jeg, fordi at hvis nu uheldet skulle være ude, og jeg kommer til at hælde noget kaustisk soda på mig, og sæbelud, så kan jeg med det samme neutralisere, for syren neutraliserer den her meget basiske lud. Så nu er luden, den er ligesom dampet af. Den udsender nogle giftige dampe faktisk, som man ikke skal indånde, når man står her. Så derfor så står jeg under emhætten med det. Jeg kunne også stå udenfor. Der er lidt koldt derude lige nu. Fordi som I kan se, så er den faktisk begyndt at gå lidt i opløsning, fordi det er den her, jeg bruger til at lave sæbelud med. Så det er kraftige sager, altså det tørrer det fuldstændig ud. Sådan, og det tager simpelthen olien. Og så har jeg jo termometer her i, og det termometer der i, det siger, at det er 90 grader det her. Den der væltet sig. Det her. Det er 90 grader. Og det kan jeg godt mærke, når jeg rører ved den. Og jeg har et andet termometer her. Til olien. Som står i varmt vandbad herovre. Det tåler, det skal jo ikke branke, så derfor så varmer det ikke direkte i en gryde. Jeg varmer det her i et vandbad. Nu er vi nået dertil, hvor den her olie, den er smeltet. Og den kaustiske soda, den har jeg sat over i et koldt vandbad, fordi den skal køle ned. Det skal det her også lidt nu. Så derfor så, i stedet for at sætte det i koldt vandbad, så hælder jeg noget af det flydende olie i. De skal blandes alligevel. Så det gør jeg lige her. Jeg også hælde det hele i. Fordi det skal alligevel blandes. Det hele skal blandes. Og så skal det tilbage over i den her skål. Sådan. Så prøver jeg lige at se med temperaturen på det. Fordi den skal være 45. Den er 43. 44, 7, 45. Den tager jeg lige op. Ja, 46 står der nu.
46,8. Det er jo fordi vandet, det står jo stadigvæk over varmt, så sådan. Ja. 46,5. Og den her, den er, jeg tror lige, jeg vender det her om en gang, så jeg kan se det. Den er 70 grader. Så er vi ved det her store øjeblik, hvor vi skal have hældt masserne sammen. Så nu hælder jeg den kaustiske soda, den hælder jeg over i olien. Lige så forsigtigt. Sæbeluden hedder det. Det er ikke kun kaustisk soda. Nu er det omdannet til sæbelud, fordi det er blandet med vand. Sådan. Så skal vi have det her, det skal vi have til at forsæbe. Og det gør vi ved at røre i det. Og for dem, der har set, hvordan jeg lavede rosmarin og sæbe, så er det her jo ikke noget nyt for nogen af jer. Så fordi det næste jeg gør, det er, altså I kan nok se, at det har skiftet farve. Det bliver sådan, og allerede nu er det blevet en lille smule tykkere også. Så nu starter jeg den her, og det larmer. Så nu har jeg løftet op, sådan, så I har en chance for at kunne se lidt, hvad der foregår her. Den står her sammenblandet og dufter helt vildt. Som i helt vildt. Man. Altså, hvis ikke man kan lide lavendel, så skal man ikke være her lige nu. Det er virkelig... det er virkelig noget, der vil noget det her. Jeg vil lige have det sidste med ud her. Fordi både castor, ricinusolien er jo, og lavendelolien er jo meget sådan både kostbare olier, men også sådan meget fede olier. Og ricinolien, den giver altså noget rigtig godt til sæben. Den gør, at huden føles sådan en, ikke sådan fedtet, men en smule olieret, som når man har smurt hænder med en god creme. Jeg kører videre her. Så nu er den sådan, hvad skal man sige, som en god sovs. Sådan som jeg synes en brun sovs skal være. Med lidt konsistens, så den hænger ved kartoflerne, men ikke sådan for tyk, vel? Så nu tror jeg, vi er ved at være der, hvor jeg gerne vil være med den. Ja. Jeg havde vist fået sat en fedtefinger på kameraet, så nu er jeg vist mere tydelig. Jeg har lyst til at lave, når nu jeg så har besluttet mig for ikke at lave sæbe bar, altså en stor form, hvor jeg så skal det ud i stykker bagefter, så har jeg besluttet mig for at lave, at hælde det op i forme. Så nu,
Jeg har den her, som jo bare laver sådan nogle fine runde nogle. Det er sådan en muffinsform faktisk, som jeg har besluttet mig for at bruge. Så har jeg sådan en her, der laver sådan nogle fine hjerter. Og så har jeg den, som nogle af jer, som har fulgt med, har set før. Det er sådan, hedder det Madeleine-kager. Formen til dem, som jeg... Og så sådan nogle runde chokolade, nogle, som jeg har brugt til jul. Og der tænker jeg, at hvis jeg måske jeg kunne finde ud af, hvordan jeg klemmer dem sammen, så det bliver til kugler. Det kunne være sjovt. Sæbekugler. Ja. Så nu her tager den store her først, fordi den vil jeg faktisk gerne have fyldt op. Jeg vil gerne have nogle store stykker sæbe først. Med en rørpind. Sådan lige at køre det lidt op her. Fordi nu har det faktisk fået... Nej, det er ikke helt endnu. Det er ikke helt stift nok endnu til, at det bliver stående helt. Det danner sådan lidt striber, men det bliver ikke stående helt. Det er det ikke endnu. Så den får lige lov at stå lidt mere. Og det er jo det er jo en proces det her, som jeg synes er, jeg kan godt lide det der med, at man ikke bare kan forvente, at det bliver på en bestemt måde. Ja, at han kan regne med det. Det kan jeg også godt i nogle tilfælde, men jeg kan også godt lide det her eksperimenterende element, der er i at lave sæber, og se hvordan det reagerer, når jeg arbejder med det. Ja. Kan vi lige sætte den til side. Så har vi her alle de små øer. Jeg tror nu, jeg vil hælde op med en ske. Det var den. Det er spændende, om jeg kan få lavet runde kugler ud af den. Så skal vi have de små fine hjerter. De skal også laves. Og jeg tror, der bliver for meget til de former, så det er da godt, jeg har flere former, jeg kan gøre noget med. Så det var hjerterne. Så blev det. Vi køber. Der er glycerinen, den er jo udvundet af, fordi den kan man jo bruge til andet. Så den har man jo pumpet simpelthen alt glycerinen ud af. Og glycerin, det er jo simpelthen så godt for vores hud. Sådan.
Det er så dagens lavendelsæbe. Som I kan se, så ligner det nok mest af alt sådan noget. Ja. Karamelsovs, ikke? Det bliver lidt spændende at se, hvordan det opfører sig, når det tørrer op. Jeg tror, at den bliver lysere og brun. Ja. Det ser jeg lige på. Hej. Tak fordi du kiggede med. Det er dejligt, hvis der er nogen, der interesserer sig for det, man laver. Det synes jeg også. Kan I have en god dag.